Vi er to helt almindelige unge mennesker. Nemt jo, for sådan mørker fra ringen. Der er så mange andre, har valgt at holde sabbatår efter gymnasiet. Endnu en af de idéer, der virkelig godt får tegnet mig. I 3 måneder rejser vi rundt i Sydamerika. Men hvad gør det egentlig ved os? Men det er helt vanvittigt at vågne op til den her udsigt. Bliver vi klogere på livet? Så giver det mening. Al den tid, man har lagt i at lave sådan noget slavearbejde, når man kan bytte det til det her, så virker det okay. Eller er det egentlig bare spild af tid og penge? Jeg har ikke ret mange penge tilbage, fordi vi har været op. Lidt. Fucking kaos. Hvad fanden laver jeg her? Vi vil finde sandheden om sabbatåret. Vi er på vej til Playa Santa... Hvad? Teresa. Ja, Playa Santa Teresa er vi på vej til. Vi har været op klokken 5 om morges. Der var vi i Monteverde. Det var skidekoldt. Så vi tog langbukser på og trøje og sådan noget. Så lød i bumlebussen afsted. Da vi så kom ud af bussen, så var det sygt varmt. Vi er kommet til Santa Teresa. Det var en hård fødsel. Det var fandme en lang tur herhen. Jeg har aldrig været så svedig i mit liv før. Det lykkedes. Det er ret lækkert her. Har fyldt med surfer. Det er vi ikke. Det er sådan en sportsstarter på den blå. Høje forventninger. Åh, der kommer en der. Sådan er det, når man er white boy med solcreme til. Især når man tager ind til et land, hvor at UV-indekset er vanvittigt højt. Jeg kan godt mærke, at min krop har fået nogle tæsk af de bølger der. Er vi gode til det? Ikke endnu. Bliver vi ved? Ja. Bliver vi gode? Nok ikke. Men til gengæld så har vi lige skrevet masser op til et open water diver kursus nu her. Men nu er vi lige ved stranden her ved solnedgangen og kigger ud over Stillehavet. Det er noget af det lækreste, jeg længe har oplevet. Så sådan en instruktør og sådan noget, det her sygt chiller noget. Ja. Jeg bliver sådan helt misundelig. Jeg tror også, det altså... Tror ikke, man fortryder det, hvis man gør det. Overhovedet ikke. Jeg tror sgu heller ikke. Det kan godt ske, det er det, jeg gør. Jeg tror,
problemet med det er, at det er svært sådan at... Så det er svært at komme tilbage? Komme tilbage igen, ja. Det tror jeg virkelig også. Jeg tror, det er sådan, hvis man gør det, så bliver man nødt til at sætte en bagkant på. Okay, her, der stopper jeg ligesom. Det er det ikke. Det bliver så fedt. Så fedt. Ja, men jeg vil godt følge dig. Nu er det kun... Jeg har kun været under vand i 2 timer, men det var meget afslappende og behageligt. Præcis. Så er der også morgenmad. Vi er på Ilazú, den højeste vulkan i Costa Rica. Den er over 3 km høj. Der er krateret. Det er ligesom alt det, jeg ved. Vi er gået forbi noget indspæring nu, og det har skabt lidt en lemning-effekt. Fordi der vælter med folk ud over den der indspæring nu, og man er nødt til at tage det gode billede. Så igen. Den danske fane bliver løftet højt, og vi er det gode eksempel. Vi ville ude på den anden side af rækværket for at tage nogle fede billeder. Og så kom der sådan en Bobby i en bil. Og han var rasende. Ja, det var han ikke så glad for. Der blev lige trukket hen til bilen og sat på plads der. Ja. Men det gør man ikke for at få det gode skud. Ja, der er så begyndt at blæse nogle skyer ind over det hele, som I kan se, og det går rigtig hurtigt. I kan ikke se vulkanen nu, men det ser ret sejt ud. Hvad så, Mads? Vi er stadig på vulkanen. Ja. Der er kommet skyer. Ja. Ja. Så det er taget. Vi er tæt på enden. Noget af det, jeg mærkede ret hurtigt, var, at alle de bekymringer og de ting, man tumlede med derhjemme i Danmark, de forsvandt bare lige med det samme. For eksempel altså skole, uddannelse, familie, alle de der ting. Det er sådan nogle ting, man går rundt med i hverdagen, det er bare væk nu. Altså det er selvfølgelig, man har det stadig, men nu er jeg her, nu tager jeg bare en dag ad gangen. For mig var det meget tiltrængt at få noget fri fra det hele, og bare kunne lægge tingene på hylden, tage væk og bare nyde tingene, som det kommer. Tag det en dag ad gangen. Så det der sker lige nu, det er, at vi har fået adgang til en VIP-lounge, men vi kan ikke finde den. Jeg tror ikke, det er derude. Så endnu en gang er vi kommet på afvej. Flyver på bissen. Jamen, så er vi hernede nu. Nu begynder der at ligne noget. Okay. Vi fandt VIP'en, og der er så gratis mad. Men det betyder ikke, at det er god mad, men gratis mad er altid god mad. Så nu sidder vi lige og nyder det kvarter, vi har. Vi har bilavnsen, før vi skal ud til flyet. Og nu er vi sprutten. Dagens ord i dag er acabadabrande. Men det er lige gået op for os nu, at det er i hvert fald ikke sådan en informativ dokumentar. Velkommen til Colombia, I guess. Vi har ikke noget strøm, og vi har ikke noget vand. Der er kryb over det hele. Nogle gange er det varmt,
nogle gange er det mega varmt. Endnu en af de idéer, der virkelig godt på tegn på. Så vi slipper for de så store, sure miner på vej tilbage. Ja, flot. Og en masse.